Altså, nu er jeg jo professionel og kan ikke stå her og afsløre, hvem jeg holder med i lørdagens kamp mellem Stoke og Liverpool. Men ser vi sådan helt objektivt på de to hold, så er det altså Liverpool, der vinder. Jeg mener, når Stoke ikke engang kan finde ud af at sætte den danske landsholdsmålmand i startopstillingen, så er det altså svært at sætte det hold seriøst, sådan rent fagligt vurderet. Så spil på en sikker sejr til Liverpool. Opretning